skal ikke trykke med den der lort der. Blop, blop, blop. Slip. Han er fucking med i alle mine videoer. Ja. Det handler om, at den der først skulle spise sin, hvad det hedder? Hvad satan er det hedder? Salgsting. Salgsting, de har vundet, og det begynder... 3, 2, 1, nu! Hvem er der var først? Mig? Markus vandt. Og det du vinder til er en kop salgstænger. Nej, du skal have en hel kop kartoffer. Det her er bare en Det er kop. taberen, der får den der. Nej! Og Lukas han kom på anden plads. Så han må selv vælge, hvad han tager. Og Christian kom på sidste plads, så han får kun 2 salgstænger. Så kan jeg. Nu er det halve. Så vi går helt ud af landevejen, skal du så sige. Den vejen.